Ja, kom ind. Goddag, Bente. Ja, men hej Allan. Du havde bedt mig om at kigge forbi. Ja, jamen det er fordi, jeg har fået en ny sag, som omhandler en hjemløs pige, som i øjeblikket bor hos sin kæreste. Mm. Hun er i metadonbehandling, og hun vil gerne starte på en frisk. Hun har forklaret, at hun har et ønske om, at hun gerne vil blive pædagog. Ja. Og hun vil starte på VUC for lige at komme i gang igen. Jamen, men det lyder da meget godt, Allan. Hvad er så problemet? Hun vil gerne selv have en bolig, og derudover så vil hun også gerne have Brian Skuff med. Åh, Du kan nej. godt huske, at der tidligere været lidt problematisk. Ja, jamen ham husker jeg jo desværre alt for godt. Så det vi skal finde ud af, det er, om Mitzi kan få sin egen bolig, og om du kan slippe for Brian. Lige nøjagtigt. Omkring det med Brian, så tænkte jeg, at det var lidt underligt og lidt ærgerligt, at hun ikke tager sin kæreste Tim med. Måske skulle jeg prøve at forestå det for hende. Ja, men det lyder som en meget god idé. Så slipper du også for at træde hende over tæerne. Vil bare helt afvise det med ham, Brian. Men altså, hvis hun nu gerne vil have ham med og insistere, så kan vi jo altid afvise en bisidder. Men det kræver jo en saglig grundlag og en begrundelse, og det ved jeg altså ikke helt, om du kan sådan lige fremskaffe. Nej. Jeg synes, det er godt, du synes om ideen, men hvordan skal jeg så gribe det an med egen bolig, hvis det nu er, hun kommer og gerne vil have det? Ja, men jeg synes altså umiddelbart ikke, vi skal ikke give hende noget. Ikke hvis hun bor sammen med Tim i hvert fald. For jeg har faktisk været på kursus omkring, hvordan det går hjemløse, når de så får deres egen bolig. Okay. Og der er sådan nogle problemer, nogle barrierer, men hvis de har en kontaktperson eller en partner ligesom her, så går det sådan tit godt, hvis man er lidt målrettet. Og jeg ved ikke, ved du om de søgte boligen alene eller som par? Du ved serviceloven 108 stykke 3 om at få en større bolig. Det ved jeg faktisk ikke. Nå. Det skal jeg måske finde ud af. Ja, men altså hvis alt går galt, og Mitzi nu desværre ryger tilbage på gaden, Ja. så har vi jo igen servicelovens 109 og 110, som jeg kan give hende en midlertidig bolig. Det burde kunne hjælpe i hvert fald. Ja. Jamen, tusind tak for hjælpen. Jeg vil prøve at ringe til Mitzi og så høre, hvordan der var ledet. Ja, men det var da så let, Allan. Så held og lykke i hvert fald. Mange tak for det. Vi ses. Ja, hej hej. Hej, det er Mitzi. Hej Mitzi, det er Allan nede fra Jobcenteret. Jeg tænkte lidt over vores samtale i morgen. Jeg vil foreslå, at du tog Tim med den her gang. Hej Allan. Jamen, hvorfor nu det? Jamen for det første så vil jeg sætte pris på at møde ham, og desuden så vedkommer det i høj grad ham. Jeg tror det er vigtigt, at I står sammen om det her og støtter op omkring hinanden. Ja, det kan jeg nu godt se. Men er det bare samme tid så? Ja, klokken 11. Ja, det lyder godt Mitzi. Vi ses. Hej. Kom ind. Hej. Hej Mitzi. Men goddag. Ja. Du må være Tim. Ja, det er godt. Jeg skulle tage plads. Sæt dig, skat. Ja, jamen lad os bare gå i gang. Vi har en masse på programmet. I er flyttet sammen, og hvordan synes I, det er gået, Mitzi? Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt. Det er dog meget anderledes, men jeg synes, at det går rigtig godt. Ja, jamen det er godt at høre. Hvad med dig, Tim? Hvordan synes du, det har været? Men vi synes, det er rigtig rart, at vi har fået vores eget sted. Det kan jeg godt forstå. Mitzi, du snakkede sidst om, at du gerne ville have din egen lejlighed. Ja, det vil jeg også. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne stadigvæk. Det er rigtig dejligt nu her med at bo sammen med Tim, men hvis det nu skulle gå galt, så kunne det altså være rigtig dejligt at have med dig. Ja, jamen det kan jeg godt forstå, at du er bekymret for. Sagen er dog den, at jeg kan ikke tilbyde dig noget, så længe I bor sammen. Det er, når du bor sammen med Tim.
Men skulle det ændre sig, så er der en paragraf i serviceloven, der gør, at du kan få en midlertidig bolig, hvis det skulle blive nødvendigt. Ja, men jeg vil nu rigtig gerne stadigvæk have mit eget. Det kan jeg også godt forstå. Det er godt at sikre sig mod fremtidig hjemløshed. Men det jeg vil foreslå, det er, at vi melder dig ind i en boligforening. Men det er ikke alt for dyrt. Det koster nu ikke så mange penge med til. Det er et par hundrede om året. Og det var nu ikke så slemt, men så er huslejen jo rigtig dyr. I skulle jo også gerne kunne klare jer selv. Det er jo meningen med alt det her. Det synes jeg altså er en ret i skat. Det er jo det, vi ønsker os. Ja, det er jo rigtigt nok, men hvad så med de ting, vi snakkede om sidst? Kan jeg så heller ikke få revalidering? Det er lidt problematisk. Jeg kan ikke finde de sagsakter med i arkivet over, hvordan det er gået med dig de sidste par år. Er du flyttet kommune, eller hvad for en socialrådgiver havde du her? Hvis du har været her før. Ja, jeg har haft en socialrådgiver, der hed Jørgen Nygaard, og jeg har altså været her mange gange, og jeg har ikke rigtig flyttet, så jeg har været her siden jeg var 16 år. Og du skal altså huske, at jeg gerne vil se, hvad det er, du skriver hele tiden. Ja, Misse. Jeg synes, det er rigtig godt, du bruger din ret til aktindsigt. Jeg skal nok sørge for sådan en kopi af alt, hvad vi beslutter. Må jeg få lov at kontakte Jørgen Nygaard og høre, hvor din sagsakter er blevet af? Ja, det må du gerne, men husk nu at holde mig underrettet, fordi at du ved, at jeg ikke har været tilfreds med jer før. Jeg håber, jeg skal få det bragt i orden for dig. Men som din situation nu er nu, med flere års ledighed og misbrug, så ser jeg dine muligheder for at få revalidering som rigtig gode. Men du skal på forrevalidering først under din uddannelse, for at kunne gennemføre. Forrevalidering? Hvad er det? Og kan jeg så ikke få revalidering? Og hvad er forskellen? Forskellen er, at forrevalidering skal hjælpe dig med at afklare, om du er klar til at begynde på din uddannelse til pædagog. Økonomisk der vil det sige, at du fortsætter på kontanthjælp, mens du går på VUC. Jamen hvorfor så ikke bare få revalidering? Det kan du også, så snart du starter på din uddannelse til pædagog. Men vi skal først have fundet ud af, om du har overskud til at studere. Men hvor lang tid skal det da så tage? En HF den kan tages på 2 år, når du tager enkeltfag, som er nødvendigt for at komme ind på pædagoguddannelsen. Og her må jeg så spørge, hvordan går det med din metadonbehandling? Det går da fint. Kan du ikke se det? Gælder det med HF også for mig? Det er jeg ret sikker på. Det skal du lige snakke med din egen sagsbehandler om, for at få det helt afklaret, men det er jeg rimelig sikker på, at det også gør. Det vil jeg gerne. Hvordan får vi så meldt ind i alt det her? Jamen, gå ned på VUC, og så indhente nogle indmeldelsesblanketter, få dem i receptionen ude på VUC, og så udfylde dem. Hvis der er noget, I har problemer med, eller noget, I har spørgsmål til, så skal I bare komme, så jeg kan hjælpe jer med at udfylde det. Det er altså rigtig godt givet at hjælpe os. Ja, jamen, det var så let. I skal bare aflevere dem i receptionen der, når de så er udfyldt. Men hvis I ikke har mere, så synes jeg, vi skal stoppe her for i dag, og så vil jeg gerne lige prøve at finde ud af, hvad der er sket med din sagsakte med til. Ja, det synes jeg i hvert fald, du skal. Det var godt. Tak for det. Ja, selv tak, Kalle. Hej. Ja, hej.